Billedanalyse af Salvador Dalis erindringsbestandighed. Han malede dette billede i 1931, og det er et oliemaleri på lærred, og typen er et kunstmaleri. Størrelsen på det er 24 cm i højden og 33 cm i bredden. Og afsenderen tror jeg er Dalis, eller afsenderen er Dali, og modtageren tror jeg også er Dali selv. Og jeg tror han har malet billedet ikke for at vise noget til publikum eller folk som ser hans malerier, men for at mindes hvad han savner og for at udtrykke hans følelser over for ham selv. Og billedet viser en øde strand med en sovende skikkelse, og derudover smeltende ure og myrer og havet og klippespidsen ved Cap de Creus-halvøen. Og billedet er samtidig en urealistisk drømmeverden. Ingen af delene er noget, der ligner, der findes i virkeligheden. Billedets opbygning er halvnær, og det er malet i hundeperspektiv. Billedet besidder en rummelig dybde, eftersom at der er en tæt forgrund, og man kan kigge langt ud til baggrunden, ud over havet, hvor der er blå himmel og bjerge. Og de fleste linjer i billedet er rette linjer eller skrå linjer, der peger over mod klipperne. Så det meste af det peger hen mod klipperne, hvilket man også automatisk fører sit syn hen på, når man kigger på billedet. De fleste af farvekombinationerne i billedet er alvorlige, især i forgrunden over i den venstre side af det, hvorimod at klipperne opfylder mere farvesystemet munter med de lysere farver og den rigtig gule nuance. Farvesymbolikken. Orange er anvendt mange steder på billedet, og blandt andet nede i venstre hjørne ved uret og kassen, og meget af midtergrunden er orange. Orange det er enten noget man elsker, eller også så hader man farven orange. Og orange er en sjov og ungdommelig farve, som sprudler med varme og energi. Og det kan gul skinner med optimisme og oplysning og lykke, som klipperne blandt andet er. Og den gyldne nuance giver udtryk om en positiv fremtid. Gul avancerer og adskiller sig fra omgivende farver og tilfører optimisme og energi, samtidig med at den opfordrer til kreativ tænkning. Forgrunden til gengæld, hvor skikkelsen ligger, er næsten sort, og sort det repræsenterer også mangel på farve eller tomhed. Dette kan beskrive, at Dali med alderen føler sig tom og vil tilbage til Cap de Creus, hvor han mindes glæde og lykke. Og udsagnet. Mit gæt på symbolikken er, at de forrevne klipper til højre repræsenterer spidsen af Cap de Creus-halvøen i det nordlige Katalonien, hvor Dali også voksede op og senere flytter tilbage som ældre. Og som mange også mener, symboliserer maleriet drømmenes verden, hvor ting ikke er som i virkeligheden, hvilket også forklarer den hudfarvede skikkelse i midtens forgrund, som ikke ligner noget, vi kender andre steder fra i virkeligheden. Den har et lukket øje, som symboliserer søvn, og den menes at skulle forestille ham selv. Skikkelsen som sover, som skulle forestille ham selv, og spidsen af Cap de Creus-halvøen kunne symbolisere, at han drømmer om at komme tilbage dertil. Skikkelsens øje er også lukket, og samtidig har det en behagelig bølget fremtoning, og hvilket ligner, at øjet er lukket på en afslappende måde. Der er ikke noget, den spænder ikke i øjet, og den slapper bare helt af. Og hvilket giver, når man kigger på billedet, en følelse af ro og behag i forhold til skikkelsens øje, hvis det er det, man kigger mest på. Dette kunne symbolisere, at han føler sig godt tilpas ved Cap de Creus-halvøen, og at det er det, han drømmer om. Ugerne smelter, og tiden er gået i stå på forskellige tidspunkter, hvilket også kan symbolisere, at man mister tidsfornemmelsen, og at tiden den er irrelevant i drømmeverdenen. Eftersom Dali flytter tilbage til halvøen, og fortsat boede der som ældre, mener jeg, at dette maleri kunne beskrive hans udvikling gennem tiden fra, når man kigger ned i venstre hjørne med myrerne, eller med de mere orange farver, som kan blive, altså hvis man kigger på billedet, som man vil læse en bog ned fra venstre mod højre, så ser man også, at der er meget, der bliver anvendt mest orange i venstre side, som beskriver sjov og ungdommelighed.
hvilket kan beskrive midten af hans liv, hvor han er ude og opleve verden, og han har det sjovt, og i den periode, der savner han ikke noget, han er egentlig godt tilpas. Hvorimod, at så kommer det over i det sorte, som er i midtergrunden, hvor der er, at skikkelsen af ham selv ligger og sover, hvor tiden langsomt begynder at gå i stå for ham, og han begynder at føle sig tom, og han drømmer egentlig mest om at komme tilbage til Cap de Creus halvøen, hvor der er, at han har sin kærlighed og sin ro, og hvilket minder ham om lykke. Og derudover så, når man så kigger videre over på klipperne, så bliver de gule, igen, som beskriver optimisme, oplysning og lykke, hvilket, og klipperne de beskriver også, eller symboliserer også Cap de Creus halvøen, som han også selv har forklaret. Og det tror jeg, at beskriver, at det er det, som giver ham lykke og optimisme og energi, og det er det, han godt kunne tænke sig at komme tilbage til. Myrerne blandt andet, de kan beskrive døden eller det kvindelige kønsorgan. Det symboliserer de ofte, og det kan betyde, at han har tænkt sig at dø på sin fødselsø, og ikke dø som ung eller ude i verden. Og samtidig kan det også beskrive det kvindelige kønsorgan myrerne, hvilket kan betyde, at det er Cap de Creus, der har hans kærlighed, og det er den her ø, han elsker, og der han vil være. Og alt det til sammen, det kunne betyde, at Dali han er blevet mere dannet igennem tiden, hvor han har været ude at se verden og opleve andre steder. Men dog med alderen konkluderer han, at han savner at høre til på Cap de Creus halvøen.